Hej, mit navn det er Line. Til daglig der arbejder jeg blandt andet som kostvejleder og positiv psykologivejleder. Jeg har i mange år kæmpet med overvægt, indtil jeg tilbage i 2019 valgte at ændre min livsstil. Jeg begyndte at kigge ind i, hvad gav mening for mig, hvad for nogle systemer passede til mig og min familie, og hvad for noget mad kunne jeg rent faktisk godt lide. Og i stedet for at tænke på, hvordan jeg kunne skabe et vægttab hurtigst muligt, så begyndte jeg altså at tænke på, hvordan kunne jeg skabe et vægttab, der var mest holdbart i sidste ende. I et forløb hos mig, der får man hverken kostplaner eller træningsplaner, men i stedet for så laver vi sammen en handlingsplan, som er taget ud fra de muligheder, at du har. Jeg tror på, uanset om det er bevægelse eller kost, at vi snakker, jo nemmere vi gør det for os selv, jo større sandsynlighed er der rent faktisk også for, at vi får det gjort. Hos mig, der får man mulighed for at kan søge inspiration i alle de opskrifter, jeg har udviklet. Udover det, så er der også personlig sparring, så det vil sige, at jeg er med dig hele vejen igennem fra start til slut, hvor vi starter ud med at kigge ind i dine ønsker og dine muligheder, for at lave en god plan for det, og så følges vi sammen. Det er vigtigt for mig, at man føler sig set og hørt i de udfordringer, man står med. Så ønsker du at tage en snak med mig, så kan du altid skrive dig op til en uforpligtende samtale, fortælle lidt mere om dig selv og høre lidt om de muligheder, du har i et samarbejde med mig. Jeg glæder mig til at høre fra dig.